Peter, du er synsk og kan altså derfor spå ud i fremtiden. Er det korrekt? Ja, de fleste synes jo, det er helt vildt, men altså, jeg er bare vant til det. Er der nogensinde nogen, som har tvivlet på dine evner, eller måske ligefrem ikke troet på dig? Nej, altså, det er klart, der er jo nogle gange, så er der nødt til at tvinge folk til at tro på mig. Okay. Men så har de også lært lektion. Kan du forklare, hvordan du har overbevist andre? Jamen, jeg har bare fortalt dem, hvordan det vil gå i fremtiden, ikke? Kan du give et eksempel? Nå ja, så sent som i går, så mødte jeg en, som ikke rigtig troede på den slags snyderi. Og så var det jo, hvor jeg bare fortælle ham, at det var tydeligt for mig, at han ville dø en meget langsom og grusom død.